Nu har jeg spillet rigtig mange år på det her niveau, og det er det, jeg har kæmpet for, så det er selvfølgelig et step i den rigtige retning for mig. Og selvfølgelig også, det er et skulderklap til det, jeg leverer ud på banen, og at det er en tillidserklæring for både staben og klubben, at de tror på mig. Jamen, Trie er jo en utrolig intelligent spiller. Hun tager koncepter til sig rigtig, rigtig hurtigt. Hun er vel på præstationer en af de mest stabile spillere i vores trup. Så derfor er det også en no-brainer at skrive kontrakt med hende, fordi det kan måske give hende noget mere luft i hverdagen. Og det giver os også en stabilitet i forhold til, at nu har vi fået sikret os en spiller her i transfervinduet, som vi kan låse, og som de andre så skal betale penge for, fordi hun er rigtig vigtig for os. Jamen det er klart, det kommer til at give mig noget luft i min hverdag. Jeg kan begynde at fokusere lidt mere på fodbolden og ikke arbejde så meget. Og i sidste ende så håber jeg, at det kan forbedre mine præstationer på banen, i og med at jeg kan putte lidt mere energi ind i det her.